Hej, det er Peter fra Nordic Golfers. Vi står her på Sirene Hotel i Bilæk. Hvor du bor på hotellet, så har du mulighed for at spille på Antalya Golf Club, hvor du har de super gode baner Sultan og Persia, som ligger lige heroppe bag ved hotellet. Hotellet er kendt for deres kæmpe værelser, flotte værelser, fantastisk beliggenhed og ja, what not to like. Perfekt til grupper, perfekt til, til par. Alt er godt her. Gode restauranter. Ja. Hvis du har lyst til at høre mere om Sirene Hotel, er du meget velkommen til at gå ind på nordicgolfers.com. Tag kontakt til os på mail eller telefon, og vi hjælper jer med et tilbud. Rigtig god dag.